Velkommen til Mellem to stole. En podcast om, hvordan man bygger sin egen taburet mellem samfundets kasser. Hej, jeg hedder Nicola, og i dag har jeg Autisme Ungdom med ind i studiet for at snakke lidt om, hvad autisme betyder for dem hver især. Og der har vi forberedt et interview, som vi går igennem. Så Angelina, vil du ikke starte med at præsentere dig selv? Jeg hedder Angelina. Jeg er 24 år. Jeg bor sammen med min mand og min kat Fie. Og jeg er kasserer i Autisme Ungdom og arbejder der, så økonomi og regler, det er mit område. Hell yeah. Ja. Og du har siddet der en del år? Ja, jeg har siddet der siden... jeg har været en del af hovedbestyrelsen siden den stiftende generalforsamling, og i august 2020 blev jeg en del af daglig ledelse. En måned efter min 20-års fødselsdag. Fedt. Hvad med dig, Thea? Ja, jeg er jo så forperson. Jeg er nylig valgt forperson. Jeg trådte lidt til, det var egentlig et par måneder før vores, hvad nu vi kalder det, årsmøde. Fordi vores tidligere forperson simpelthen bare spurgte mig, hey, kan du tage over? Fordi at, det var bare nødvendigt. Og selvfølgelig sagde jeg ja. Hvad andet? Det var jo bare selvfølgelig, det ville jeg gerne. Jeg havde allerede tænkt mig at stille op, og jeg var virkelig, virkelig glad for os at kunne blive taget imod med mega klapsalve og total opbakning. Men jeg har nok den nyeste, for har vi fundet ud af i foreningen, så det er gået med raketfart, fordi at så sent som sidste årsmøde, der skulle Angelina sidde og tjekke, om jeg overhovedet har stemmeret, fordi at jeg blev medlem så tæt på. Så det er simpelthen, det er cirka et år, det tog mig. Og det er meget klassisk mig, at når der er noget, jeg falder for virkelig, og griber fingrene fat i, så slipper det ikke for mig. Og jeg er simpelthen så glad for Autisme Ungdom, så det er helt vildt. Altså, ja. Og jeg kom ind i hovedbestyrelsen ret hurtigt, og sidde der i et år, og så er der så et par stykker, der hævde fat i mig for i vinter, så var sådan lidt, kunne du ikke tænke dig at være forperson? Og gik og viskede lidt og forberedte mig, så det har jeg været rigtig glad for. Så ja, så det er det, jeg laver. Fedt. Og du? Ja, jeg hedder Victor, og har også siddet i hovedbestyrelsen i lidt over et år, og er nu så næstforperson. Så jeg er lidt den, der har med meget det interne at gøre, og ellers så supporterer jeg primært Thea i hendes arbejde med at repræsentere foreningen. Og ja, til dagligt er det også mig, der er på vores kontor inde i Høje Taastrup. Så det er primært mig, folk møder derinde. Og ellers så, ja, jeg er 28, og jeg bor i Høje Taastrup med min forlovede, og vores dejlige hund, Stella. Ja, og Stella er også vores kontorhund, så ja. Når man ser, hun er med på kontor. Ja, præcis. Jeg ved ikke, om jeg sagde, hvor gammel jeg er. Jeg er 27, så vi er lidt, Victor og jeg, vi er lidt de gamle hoveder i foreningen. Jeg føler mig altid så ung, når det er. Ja, det virker. Der er også et par stykker, som er refereret til os som mor og far i foreningen, fordi vi er lidt blevet de gamle. Wow. Så ja, det er os. Så gamle er jeg altså ikke. Og hvis jeg ikke lige sagde det, så hedder jeg Nicola. Jeg er... Hvor gammel er jeg? Jeg er 27 lige om lidt. Og jeg kommer til at være interviewer i dag. Så jeg vil bare starte med det første spørgsmål. Hvad er og betyder autisme for jer hver især? Jeg kan godt starte, hvis det er. Autisme har været både... Et eller andet sted, så har det både været et udråbstegn og et spørgsmålstegn for mig. Fordi jeg har fået min diagnose rigtig sent. Og det var ekstremt ambivalent for mig at få min diagnose. Fordi af hvad jeg ved nu, så havde jeg utrolig meget underliggende bias, altså rigtig mange fordomme omkring faktisk autisme. Fordi jeg ikke vidste særlig meget. Så autisme for mig har et eller andet sted reddet mit liv, fordi det er svaret på, hvorfor det er, jeg er, som jeg er. Og det er, på den måde er det også en befrielse i at forstå, hvorfor det er, jeg har det så svært med nogle ting. Så det har... Og kunne det lille ord, og den lille sådan, det der gør, at du har så svært med nogle sociale ting eller andet, har gjort, at jeg endelig kunne give slip på rigtig meget, og haft nemmere ved at acceptere mig selv. Jeg har bare synes, det var rigtig ærgerligt. Det var så sent, at det skulle tage næsten 10 år i psykiatrien. Så det er også en af grundene til, at jeg synes, det er så fedt, når vi har meget, meget unge medlemmer, som kommer, fordi det betyder, at de får lov til at have nogle teenageår, hvor de faktisk kan få lov til at finde sig selv og vide, når jeg har nogle ting, der gør, at jeg forstår ting anderledes. Så det er meget, meget mixfølelser, når det kommer til autisme, men det er primært positivt selvfølgelig. Men det er virkelig, virkelig kompliceret, synes jeg. Ja. Jeg kan ikke genkende til behovet for et hvorfor
og hvordan og hvorledes. Ja. Det, Jeg tror, autisme har lidt været sådan en del af hele mit liv. Min kusine var en af de få tilbage i starten af 0'erne, som fik en autisme-diagnose, selvom hun var kvinde. wow. 2 af mine fætre har også en autisme-diagnose, så det har ikke været så fremmed for mig. Men igen, ligesom Thea, så tog min proces også virkelig lang tid. Første henvisning og mistanke var, da jeg var 8, og jeg først min diagnose, da jeg var 16. Og det var først efter, jeg fik det så skidt, at jeg gerne vil sige farvel til verden. Jeg kommer fra Fyn, så der har man også set lidt statistikkerne, der er de som regel lidt mere sådan, du skal som regel have det ret skidt, før de giver her og kigge på det. Og selv der, jeg blev testet for alt andet end autisme først, fordi de havde afvist mig en gang for at være autist. Og nu plejer vi at have den joke af, at jeg er den der mest textbook definition af at være en autist og har de der klassiske problemer. Men ja, for mig var det også, jeg var virkelig glad, fordi der var en forklaring på, hvorfor jeg havde det, som jeg havde det. Det var ikke bare mig. Når jeg sagde, at jeg havde brug for at sidde med høreværm i skolen, så var det ikke, fordi jeg var sensitiv. Det er, fordi der var noget oppe i min hjerne. Men der var også lidt en sorg af, at jeg havde prøvet så lang tid at være noget, som jeg ikke er. Og jeg havde kæmpet så længe, og i realiteten havde jeg ikke behøvet at kæmpe så længe. Men fordi der var nogen, der insisterede på, fordi at jeg fik henvisningen i 2010. Og dengang, der var, piger kan ikke være autister. Især ikke nogen, der har sprog. Så jeg fik også Aspergers til at starte med, og har så nu fået infantil autisme bagefter. Fordi at der var en psykiater, der sagde, det er ikke helt korrekt, den du er på, fordi jeg har svingende verbalitet, som det er. Så hvis jeg er i meget stressede situationer, så kan jeg miste evnen til at tale og sådan noget. Ja, det er jo den med, du er jo virkelig, virkelig textbook, hvis man nu især sådan virkelig alle de der jep. Så det siger jo også noget omkring, hvor svært det egentlig er, og altså det er virkelig, virkelig lang tid, især som piger, vi har siddet gennem med det, og det ved jeg, at Victor har jo også, er der jo nogen, der kalder dig senedirektioneret, men det ved jeg, det har været en helt anden proces. Ja, også fordi, at jeg har også senere fundet ud af, at min onkel på min fars side også har været diagnosticeret autist. Men det fandt jeg først ud af sådan flere år efter, jeg selv fik diagnosen. Sådan, vi har ikke snakket om det overhovedet i min familie. Og jeg fandt først ud af det, da jeg sådan selv havde været 2 år på efterskole, og selv opsøgt psykiatrien, og var sådan lidt, jeg føler, at hvordan jeg burde have det, og hvordan jeg har det, der er et eller andet der ikke spiller sammen. Altså sådan, når jeg hører, hvordan andre folk oplever ting, så kan jeg ikke genkende det. Og det føler, der må være et eller andet der. Og efter sådan 4 timer lang samtale med den der stakkels psykiater, der bare hørte på mig ævle, så blev jeg henvist til børnepsykiatrien. Og de havde også lidt svært ved at finde ud af specifikt, jeg var, fordi jeg er også en af de lidt atypiske autister, der nemlig finder mennesker super interessante. Og det var også det, de så eventuelt konkluderede, at det er sådan, min særinteresse er sådan lidt andre mennesker. Så, på en ikke creepy måde. Altså sådan, skal virkelig siges. det er virkelig. Mere det der med sådan at forstå mennesker. Sådan lidt mere over i sådan banen af psykologi. Ikke? Sådan, okay, men hvad er det, der driver mennesker? Hvad er det, der gør, at de kan ville livet? Hvad er det, der gør, at de gør, og hvorfor de gør ting osv.? Det er sådan noget, jeg altid har tænkt meget på, nemlig som autist, fordi det kan være rigtig svært at afkode andre mennesker. Og det har jeg så bare altid fundet super spændende, at skulle sidde og prøve at finde ud af, okay, men alle mennesker gør jo et eller andet af en grund, men hvad kunne den grund være? Og så videre, og så videre, ikke? Men jo, jeg var lige lidt før jeg fyldte 18, blev jeg diagnosticeret, og det er så 10 år siden, nu er jeg 28, ikke? Så det er relativt sent, men jeg tror, jeg genkender også meget det, du sagde med, at det både har været sådan et spørgsmålstegn, fordi hvis du spørger mig, så vil jeg sige, nu tager jeg det som en positiv ting. Men de første sådan 5 år af min diagnose havde det ikke sådan. Der var jeg rigtig negativ over for det. Så det har også været en proces i sådan. Også til at starte med, jeg har nemlig også fået en Aspergers diagnose. Og til at starte med ville jeg slet ikke bruge ordet autist. Fordi, igen, jeg følte, at det var sådan, det passede ikke på mig. Eller sådan, jeg er jo ikke ligesom andre autister. Lidt alle fordomme, som du også nævner til jer. Så det har jo også været en meget lang læringsperiode for mig selv. At ligesom finde ud af, okay, hvad er jeg, og hvordan påvirker det mig, og hvad er autister rent faktisk, og hvad betyder det?
Så nu synes jeg helt klart, det er noget positivt, men det er selvfølgelig også en individuel sådan, læringsvej for alle, ikke? Ja, det er jo der, hvor I to begge to fået det i teenagealderen. Jeg fik det i 20'erne. Altså, jeg var 24-25 har jeg regnet mig til. Så jeg tror, der er virkelig, virkelig stor forskel med, hvad autisme ender med at betyde for en, altså når man får sin diagnose. Jeg tror også, jeg er jo klassificeret som tidligt diagnosticeret, fordi jeg er kvinden. Sådan biologisk set i hvert fald. Fordi jeg fik den, da jeg var 16. Og det er stadig betragtet som meget tidligt. Ja, hvor mig som mand, og så først få den sådan på grænsen til min 18-års fødselsdag, det er klassificeret som sent for en mand. Ja, og allerede der kan man nemlig sige, at altså, det var også det, at det tog jo 10 år med mig i psykiatrien, hvor de bare har sagt, nej, og det er jo også, altså, jeg har jo også flere diagnoser, men det tog jo en sygeplejerske, som faktisk var klog nok til at fatte, at når hun sad og stillede mig spørgsmål, så kunne jeg ret hurtigt nemlig pattern recognition se, du prøver at finde ud af, om jeg har den diagnose, så må jeg hellere svare det rigtigt, og så må jeg hellere undersøge det. Så hun endte med at måtte blande flere forskellige test, fordi det er sådan, jeg prøvede så meget at opfylde de krav, før så hun... Ja, altså, jeg endte også med en psykiater, der flat ud var sådan, Victor, jeg ved godt, du svarer det, du tror, jeg vil høre, men det er ikke det, du skal svare. Ja. Hun måtte flat ud på en rigtig god autistisk måde fortælle mig sådan, jeg har behov for, at du svarer ærligt, fordi jeg skal vide, hvad dit ærlige svar er, fordi det er det, jeg kan bedømme på. Der er ikke noget rigtigt eller forkert. Det er selve, hvordan du svarer, jeg skal bedømme på. Og for jeg vil jo gerne sikre mig, at du får den rigtige diagnose. Okay, så blev det også en helt anden, men det er alligevel også super autistisk at skulle have den forklaring af en psykiater, ikke? Altså. Ja, 100%. Så det er jo 3 forskellige måder, vi ligesom har tilgået det på. Man kan se rigtig mange ting i hinanden. Ja, det er faktisk mange ting, jeg sådan kan sidde og lytte til og spejle mig i. Så det var ikke det, jeg forventede, jeg ville komme ind til i dag. Okay. Måske havde jeg ikke skænket det så stor en tanke egentlig, hvad jeg vil spejle mig i, hvad jeg ikke vil spejle mig i. Jeg har en ADHD-diagnose, og jeg fik den sent. Jeg fik den 2024, så det er starten af 2024. Vi siger tillykke, når folk kommer og siger, vi er bare sådan et tillykke, du har fået din diagnose. Ja, men kan du faktisk sådan få medicin og hjælp? Det har været en mega fed oplevelse at få, fordi jeg selv vil have den, og selv opsøgte det, og selv var sådan, jamen der er et eller andet, der ikke helt stemmer her. Jamen, der er en verdens forskel på, om man oprigtigt sidder bare sådan et, jeg vil ikke det. Altså det var også, der hvor jeg var bare sådan et, prøver, som Angelina siger, hvis ikke I kan finde ud af, hvad der er galt med, så synes jeg ikke, de her vilkår er særlig sjove at leve et liv med. Hvor at, jeg ved, at altså for eksempel du, Victor, var jo ikke særlig villig til, altså det var en anden, det var ikke dig, der var sådan et, nu vil jeg gerne vide, hvad det er, klar til at acceptere, og virkelig klar til det. Nej, ikke da jeg først fik diagnosen. Ja, altså, det var mig selv, der opsøgte den, men da jeg så fik diagnosen, så brugte jeg lang tid og sådan en masse år uden for systemet, og generelt, altså jeg lavede ikke i mange af de år andet end bare sådan sove 2 timer i døgnet og lave ikke andet. Fordi det var lidt sådan min eksistentielle krise, og det var også der, jeg selv havde de samme tanker som Angelina, ikke? Det er sådan, okay, men kan jeg overhovedet have et liv nu? Kan jeg overhovedet have et værdigt liv, når jeg er autist? Ja. Så det har også været nogle tanker, der har fyldt meget, ikke? Ja, og vi hører jo også historier om unge, hvor det er deres forældre, der har hævet dem ind til at få en diagnose, og vi har også forældre, der skriver til os og siger, mit barn lige får en diagnose, hvordan kan jeg hjælpe dem bedst muligt? Og det er bare virkelig indgangsvinkel, man går til, hvorvidt man er klar til det, fordi jeg var ikke klar på en autisme-diagnose. Jeg var klar på måske en ADHD. Jeg var klar på bare at få bekræftet sådan lidt, men det er jo igen, når man har haft rigtig mange år, bare for at vide, nej, du er bare lidt sensitiv, du er bare lidt følsom, du skal bare tage det lidt sammen. Og så det kom som et chok. Altså det var oprigtigt, hvor jeg bare var sådan et, what? Jeg ved, det var også før man begyndte at diagnostisere piger, så blev jeg klassificeret som det, de kaldte orkidébørn. Orkidébørn? Ja, det er særligt sensitive børn. Nej. Kaldte de det, fordi orkidéer er sensitive. Jeg har aldrig hørt det med orkidéer før. Det var en periode, de gjorde det, fordi at det var ikke fordi, der var noget galt med os. Vi skulle have lidt ekstra opmærksomhed, så vi blev orkidébørn. Vi blev de særligt sensitive børn. Det er ligesom drengen med de der lidt ekstra krudt i røven. Ja, nej, jeg har et nyt emne, jeg skal hyperfokusere på. Kan jeg godt mærke, der nej, det skal jeg finde noget om. Men det blev jeg klassificeret, og så havde vi sådan en gruppe, vi gik til for særligt sensitive børn, kaldte det så også i stedet for.
Altså, orkidébørn er et sødere term, vil jeg sige. Ja, det er sådan, hvad man kan kalde børn, så det er lidt mere nuttet, men igen, det siger jo også lidt omkring, hvor ikke villig systemet har været til at anerkende vores struggles, fordi altså, det ved jeg i hvert fald både for Angelina og jeg, hvis vi havde været børn i dag, vi havde fået diagnosen tidligere. Men jeg tror også, hvis jeg var blevet smidt på og fået en diagnose, da jeg var teenager, så ville jeg have haft den samme reaktion som Victor. Altså, fordi det kræver virkelig, at man er villig, og man er et sted, hvor man kan tage imod sin diagnose i forhold til, hvordan man kommer til at acceptere, hvad det ender med at betyde for en. Fordi det kan jo risikere, at man nemlig slet ikke vil ind i det, og det er helt okay, fordi man skal gøre det, der føles bedst for en selv. Men det har virkelig en stor påvirkning på en, med hvordan man går til sin eventuelle diagnose, og hvordan hele den proces er, også om der man først har haft noget self-diagnosis først, og godt har haft klar på det, og egentlig bare gerne vil have en officiel bekræftelse på det. Altså der er virkelig forskel på oplevelserne, og ja, det er bare dybt forskelligt. Fordi altså, jeg blev jo refereret til som autist af folk fra da jeg var 8. Altså, det var bare sådan en almindelig konsensus, der var, at de gad ikke give mig diagnosen. Så du ved, jeg blev stadig behandlet, og så blev jeg bare klassificeret som et særligt sensitivt barn i stedet for. Jamen, det er så vildt, det der. Så var super. Så du ved, for mig kom det jo ikke rigtig som et chok, for jeg var sådan, jeg har fået det at vide i 8 år. Altså, det var bare rart at få det på papiret. Men jeg tror også, det er det her med at prøve, at diagnoser er ikke en beskrivelse af dig, det er et værktøj, så du kan få hjælp. Det handler om, at du har et papir, der siger, hey, jeg har problemer med det her, så nu skal kommunen begynde at hjælpe mig. Ja. De så gør det eller ej, det er jo sådan en helt anden, helt anden topic. Men hvad det hedder, det her med, at det ændrer ikke på, hvem du er. Nej. Altså, jeg er stadig mig, der kan lide at læse, og har min fanfic, jeg skrev, da jeg var lille og sådan noget, det ændrer jo ligesom ikke på det. Og det er ikke nødvendigvis, at man skal være autist for at kunne lide sådan nogle ting. Men det gjorde bare, at der var et værktøj, der hed, når det er, at jeg har brug for at høre telefoner på, når jeg er ude i offentligheden. Det er ikke fordi, at det er bare mig, der er pyldret, det er fordi, at mit nervesystem simpelthen bliver overbelastet af at være herude. Det er fordi, din hjerne er flat ud, bare sådan hænger sammen på en anden måde. Ja, det er den der indre skam, og det at få en forklaring på, hvorfor man har svært i de ting her, det kan fjerne utrolig meget skam. Ja. Det kræver selvfølgelig rigtig meget arbejde selv, men det kan hjælpe. Ja, men det hjælper meget, den der forståelse med, at det er sådan, okay, så det er faktisk ikke fordi, at jeg er en dum fisk, for eksempel, når du beder mig at klatre op i et træ. Det er bare fordi, jeg er en fisk, og ikke whatever, der vil være god til at klatre op i træer. Ja, alle de der skønne referencer, fordi jeg ved præcis, hvad for billede det er, du refererer til. Jamen, fuldstændig ikke. Altså, det der med sådan, okay, men jeg tror jo, jeg er elendig til mange af de der ting, men det er jo fordi, jeg bliver sammenlignet med noget, jeg ikke er. Ja, og aldrig nogensinde vil blive, fordi og jeg plejer også at lave den med, at det er virkelig hårdt at gå rundt at være en zebra og gå rundt med en hel masse heste, fordi hvorfor ser jeg anderledes ud, hvorfor striber, hvorfor strider håret på mig, hvorfor kan jeg ikke de andre ting, hvorfor ser mine ben anderledes ud. Men lige så snart du så finder ud af, hvis nu jeg går over til den anden stald, så er jeg jo helt normal, så er jeg jo bare en zebra, så er jeg jo bare mig. Og zebra er fucking fabulous. De er fucking fantastiske. Det er helt vildt. Det er simpelthen, så det er den samme lidt sådan, jamen jeg er ikke en sær hest, jeg er ikke en mærkelig hest, jeg er bare en zebra. Altså, og det er okay. Ja. Jeg prøver også for dem, der sådan er lidt computer, så bruger jeg analogien af, at det er, at vi er en Mac-operationssystem, der bliver tvunget til at operere på en Windows-computer. Altså, det fungerer ikke super meget godt sammen. Eller du ved, Android, iPhone, ikke? Det er sådan, okay, normale mennesker, eller neurotypiske kører på en iPhone, hvor resten af os kører på Android. Og det er sådan, hvis du prøver at installere iPhone-programmer på os, så fungerer det ikke sjovt nok, fordi det er ikke det, vi lavede det. Oplever I så at være nødsaget til at maskere? Ja. Helt vildt. Jeg vil sige, efter jeg har været i Autisme Ungdom så længe, så har jeg lidt glemt, hvordan man gør det, fordi jeg er så omkring autister og neurotypiske mennesker, eller ikke særlig meget neurotypiske mennesker, jeg er omkring neurodivergente mennesker. Og når jeg er ude og snakke, så kommer jeg som repræsentant i, at jeg er autist, når det er sådan sammen med andre neurotypiske mennesker som regel. Så der er der en forståelse af det sådan per automatik. Så de få gange, hvor jeg er i neurotypiske fællesskaber, der har jeg fuldstændig glemt det. Det lyder meget befriende. Det er meget befriende, men det er også sådan, hvorfor får jeg mærkelige blikke her? Det er fordi, jeg har sagt det eller andet. For eksempel, jeg prøver at huske den her regel med, at neurotypiske, den måde, de kommunikerer på, når de er sociale, det er, at de spørger hinanden ting, og sådan, hvordan har din familie det, og sådan noget. Mens neurodivergent kommunikation er mere sådan, jeg fortæller lidt,
okay, og så fortæller du lidt, og så fortæller jeg lidt, og sådan noget. Vi spørger ikke så meget på samme måde. Ikke med mindre, det er noget, der virkelig interesserer os. Ja, Hvis du fortæller om dit familie, og jeg er oprigtigt nysgerrig, så skal jeg nok også spørge ind til det. Det er mere sådan en infodeling, hvor måden vi også viser altså interesse i, at hvis Angelina sidder og snakker omkring eller manga noget, og en eller anden form for bog, så min måde at vise hende, at jeg er sådan, at hey, I get it, I love it, er så at dele min erfaring. Så det er meget mere... noget lignende. Ja, præcis. Så det er der er nogle gange nogen, der kan se autister for, når vi ikke masker som værende rude. Altså simpelthen uhøfligt, fordi vi ikke spørger lige så meget. Sådan, nej, men det er, fordi vi kommunikerer på en anden måde. Jeg har den her cool ting. Du viser mig den her cool ting. Ja, det er sådan, look at this rock, look at this rock. Ja, det er virkelig... Altså, det... Jeg kan relate, fordi hey, vi har det til fælles, i modsætning til det der sådan, så må jeg jo hellere stille spørgsmålstegn til dine sten, jeg ikke er så interesseret i. I'm sorry. Ja, det er jeg føler også, sådan min personlige tankegang er, jeg føler, det er uhøfligt at spørge folk ind til noget, som de ikke selv har opgivet eller startet en samtale om. Det føler jeg er uhøfligt, fordi du ved ikke, hvilket minefelt du potentielt kan træde i. Det er sådan, hvordan har dine forældre det? Ja, de er begge to døde. Ja, super, ikke? Så det er sådan noget med, at det synes jeg er uhøfligt. Også bare det der med, at jeg føler det sådan... Jeg føler, det er uægte at skulle tvinge mig selv til at stille spørgsmål til ting, jeg ikke interesserer mig i. Det er sådan, okay, så snakker vi bare for at snakke. Men føler du så, at når du masker, så er du, altså, at du er uægte? Altså, at det er okay. Føler du lyver over for mennesker? Jeg tror ikke nødvendigvis lyver. Jeg føler bare, at nok mere, jeg er en sådan forkert version af mig selv, eller sådan en urigtig version af mig selv. Fordi jo, det er jo ikke, fordi jeg som sådan siger noget, der er forkert, men jeg er da helt klart, at jeg spiller mere interesseret i ting, end jeg rent faktisk er. Ja. Fordi that's the neurotypical social game. Ja. Jeg vil sige, for eksempel, hvis vi prøver at tage musik, mig og Victor kan begge så godt lide Citizen Soldier, så det snakker vi om, men jeg hader sådan noget dyb bassmusik, fordi det gør virkelig ondt, og det er sådan noget, Victor også kan lide. Så det snakker vi ikke om, fordi og det spiller Victor i bilen, fordi han ved, at det er jeg ikke super interesseret i, og det var jo ikke, fordi vi snakkede om, hvad for noget musik kan du så godt lide? Nej, det var, fordi vi snakkede om musik, fordi vi havde lyst til at snakke om Citizen Soldier, og så delte jeg, at jeg kan ikke lide sådan noget musik. Så var han sådan, jeg elsker det, og jeg var sådan, super. Og det er jo den der infodumping med, at vi kommer tit til sådan noget infodumping. Det er den måde, vi sådan spørger og får informationer fra hinanden. Men altså for masking for mig, og det er jo især også, fordi jeg repræsenterer foreningen rigtig meget udad til, og er ude til rigtig mange, hvor jeg skal lidt sådan ud af lige nogle neurotypiske sige sådan, og præsentere den del. Så der, hvis jeg kommer og er full-on, bare altså autisten til jer, så vil rigtig mange af deres sådan, små sensories, sådan, she's a bit weird, vil tække af. Så jeg er nødt til for faktisk at kan skaffe og lave mit arbejde for foreningen. Og det er så dobbeltmoralsk, at jeg er nødt til så faktisk at sætte en større maske på, for at kan skaffe flere penge, og for at kan skaffe samarbejdspartnere. Fordi de er nødt til at kan relatere til mig, og det kan de kun, hvis jeg sætter en professionel maske op. Så jeg føler ikke, at jeg lyver over for. Jeg føler bare, at det er jeg vælger aktivt at præsentere mig selv anderledes. Jeg klæder mig også anderledes. Side. Det er en helt anden side. Det er en side, der er hård. Altså sådan, det er svært at få det er lidt ligesom frem. det der, når man sådan, tager ekstra fint tøj på, for at skulle til en eller anden særlig begivenhed. Det er sådan lidt, jeg sammenligner det. Det er jo ikke, fordi det ikke stadig er mig, men der er meget stor forskel på, hvordan jeg er internt i Autisme Ungdom, for eksempel når vi er på kursustur med sommercamp, kontra når jeg for eksempel er på en konference eller noget. Og man kan tydeligt mærke forskellen på dig. Og det er også, jeg har også nogle gange sagt, fordi jeg har jo for eksempel været på Christiansborg sammen med dig, Victor, hvor jeg ved, og jeg har også fået at vide, og man kan dermed se på mig, at jeg aktiverer en vis persona, som jo så er sådan, okay, nu skal jeg præsentere, nu skal jeg være professionel. Og der er det jo super, super fedt at have sådan en som Victor ved siden af, fordi det betyder, at så koster det ikke lige så meget for mig faktisk at lave den maske, for det betyder, at sådan nogle småting, som jeg skal have styr på en task, hvor mit vand, hvor sådan nogle ting, hvilken vej skal jeg, det har jeg Victor til. Fordi så er det sådan, og det er derfor, det der med for eksempel ledsager er så fantastisk. Og det kan godt være, at folk kan kigge på og sige, I leder en forening og sådan noget, I skal ikke bruge ledsager. Jo, vi skal. Vi er stadigvæk autister. Og den kan jeg godt mærke, at der er nogle gange, måske kommer vi til at maske lidt for hårdt, for vi skal stadigvæk gøre det professionelt. Vi har et meget, meget stort ansvar over for 1000 mennesker. Ja, det er meget den der fine balance mellem, mega at sådan, balance. Vi skal ud og repræsentere en forening af handicappet, men vi er stadigvæk selv handicappet. Vi er nemlig stadig selv handicappet, men hvis vi bliver opfanget eller sådan set på for handicappet, så har vi rigtig svært ved at komme i dialog med dem, der nemlig kan hjælpe os. Så det er meget den der balance mellem sådan, okay, vi skal være sikre på, at vi viser, at vi er handicappet. Ja, men vi skal stadig vise, at vi og det er den der, og det er jo virkelig balance. Mega svær. Og det er virkelig en påmindelse omkring, vi er stadigvæk en meget, meget stor minoritet, og at
vi er nødt til at play the game med, at jamen, prøv at, det er de neotypiske, der sidder på pengene. Det er deres oftest, ja. Så hvis vi vil have de penge til at kan lave noget bedre, til at kan lave bedre vilkår for unge autister, så vi er nødt til at agere ind på deres spil. Og det er jo så heldigvis det nogle af os er ansat til. Og det er jo bare der, hvor at jeg sætter rigtig stor dyd i, at der er blevet sat den tillid til, at det er noget, jeg kan gøre. Så det, hvor jeg har lidt sådan, at det er en del af mit arbejde, at det koster mig energi at sætte de masker op. Fordi det er det, der har valgt. Altså, der er nogen, der har valgt, at det er det, jeg skal gøre for dem. Men også fordi det er egentlig dine sådan styrker. Altså, det er noget af det, du er god til, i modsætning til for eksempel mange af de andre i foreningen. Okay, vi har ikke behov for at snakke omkring, hvad jeg er god til og sådan noget, Victor. Stop it there. You know how I feel about that. Jeg tror også, det hjælper for mig, at jeg har ligesom min work persona-agtigt, hvor det sådan er lidt mere seriøst. Det er også, Victor nogle gange har grint lidt, når folk har sådan beskrevet, hvordan de tror, jeg er, fordi de kun har mødt sådan work Angelina. Og så sidder Victor der og griner, fordi han ved, at jeg er nok det mest barnlige, fjollede menneske. Du er så dejlig, skøn og fjollet og sådan noget, når man sidder, men lige så snart der sådan, du tager et telefonopkald sådan noget, man kan se det klip der. Og der tror jeg, Victor, han virkelig får lov til at se nogle rigtig sjove sider, hvor han ser også en meget, meget unmasket side af mig, hvor en gang med så kan jeg godt mærke, at han bare sådan lidt, hvor måske du skal med dig selv omkring, jeg får den unmaskede udgave til jer. Jeg tror, du tænker mere over det, end jeg Det tror jeg helt klart, at jeg gør. Men det er fordi, det er dig, der undskylder for en gang imellem. Det er sådan, hey, det er bare fordi, jeg unmaskede mig sådan, men du er stadig til jeres spørgsmålstegn. Victor chiller bare. Han er bare glad for at være her. Jamen, det bare glad for igen, jeg kan bare godt lide mig. Han er blommen i ægget. Han har kvinder overalt omkring sig. Det må du ikke sige. Jo, jeg må så, for det er rigtigt. Ikke på den måde. Camilla kommer til at misforstå det. Camilla, din forlovede, hun er altså det skønneste menneske, men du har jo også Stella og sådan noget. Camilla. Fuldstændig, så shout out til hende. Men det er jo, du har jo Stella, din forlovede, og også omkring dig, og ellers altså Naja og sådan noget. Så du er jo omgivet af altså meget, meget feminin energi konstant. Så det er meget, du skal høre til. Ja. Det er også bare den der sjove tendens med, at du ved, sådan kvindelige autister har generelt bare en større evne til sådan at kunne mere socialt end typisk autistiske mænd. Jeg tror, det er meget de sociale regler. Vi bliver opdraget anderledes socialt, end drenge er blevet. Ja, men det er det der med, at altså, typisk kvinder udvikler sig hurtigere socialt end drengebørn. Ja, men også jeg tror, at der har været den der samfundsforventning om, at sådan kvinder er tvunget til at spille de sociale spil langt før drenge. Men det er en helt anden debat. Det ved du godt. Det er sådan en helt anden. Det kan vi gå helt. Ja, jeg skal også sige, Nikolaj har tåret her. Fuldstændig. Jeg plejer at være den, der er sådan lige, nu skal vi lige huske at komme tilbage på sporet her. Okay. Det må du næste gang, Nikolaj. Næste gang. Vi må tage dem flere gange som vand. Det må komme på listen over nice gode idéer i hvert fald. Så jeg vil gå lidt videre. Vi har snakket lidt om de forskellige udfordringer, I kan have hver især i forhold til jeres autisme. Og så snakkede I lidt om jeres sammenhold, egentlig. Kan vi lige slå ned i det en gang? Altså, hvordan er jeres sammenhold i foreningen, og jer hver især imellem? Hvordan oplever I sammenholdet i foreningen? Jeg tror, sådan, hvis vi skal reflektere, hvordan sammenholdet er især for medlemmerne, så tror jeg, at vores sommercamp er et rigtig godt eksempel på, hvordan det fungerer. Fordi jeg tror, at vores medlemmer har et tættere sammenhold, end man måske normalt vil se i en almen forening. Og det har noget at gøre med, at det her, for de fleste af dem, det eneste sted, hvor de ikke er autisten, deres navn, de er bare dem. Og det viser sig rigtig meget på sommercamp, hvor vi har deltagere, der lidt sådan brød grædende sammen over at skulle hjem, fordi de er så kede af at skulle miste det her, hvor det er, at de er bare dem selv. De hænger bare ud. De skal ikke tænke over, at hey, nu skal jeg lade være med at sidde og fidge, eller nu skal jeg tænke over, hvordan jeg bruger mine ord, så jeg ikke sover nogen. Det er, de skal nok spørge mig, hvis de ikke forstår mig. De skal nok eller sige have det dårligt med, at jeg kan ikke lide det mad, der bliver serveret. Okay. Det er da fuldstændig fair. Men det er det oftest ikke hjemme hos mor og far. Og det er jo også det, at det er lidt hønægget i, at vi vil rigtig gerne lave flere type fællesskaber, og det er sindssygt fedt, vi har nemlig i sommercampen, som alle de beviser, vi har med, hvor godt det er, det kan vi bruge andre steder. Men vi kan ikke gå ud og lave andre projekter eller sommercamp med sådan nogle mega fede nogen, hvis ikke det er fordi, at vi allerede, altså med den måde, man arbejder på i foreningen, så skal vi ikke kunne gøre det på forhånd, før vi kan få penge til det, og det er sindssygt svært. Og det er jo igen også der, hvor
vi prøver virkelig at lave de fællesskaber, og vi skal jo bygge det op fra bunden af. Men jeg ved også, at vores online-fællesskab er... Altså, jeg var fuldstændig blæst bagover. Jeg er der gang i det? Vi har en Discord med over 500, 600, har vi ret? 700. Den er på 716 i går, var der på. Ja, og det er virkelig sådan, og det siger en del, fordi vi til årsrunding med tælling, der havde vi 1000 medlemmer. Så det er alligevel en meget, meget stor andel af vores medlemmer, der er der. Og jeg... det er så ikke alle på Discorden, der er medlemmer. Nej, men det er jo også det med, at der er alligevel 700 mennesker, som... Ja. Og det er jo primært unge, som sidder. Og jeg var som en, der på ingen måde techie, altså overhovedet. Bare lige, jeg ved ikke, hvad du refererer til. Nej, overhovedet ikke. Det er slet ikke, fordi jeg bliver kaldt boomer i den her forening, når det kommer til IT og sådan noget ting. Jeg er blevet bedre. It's a good thing. Men at jeg var blæst helt bagover med den der. Og for mig er Discord jo arbejde. Så jeg har også nogle kammerater, hvor så har telefonen ligget, og så kommer der en besked ind på Discord, og så sådan, hvad? Siden hvornår du begyndt at game? Det har du aldrig nogensinde gjort. Du kan knap nok finde ud af at spille Sims. Og sådan fuldstændig var bare sådan lidt, guys, Discord er en arbejdsapp. Og så kigger de på mig sådan lidt, fuck det er ikke en arbejdsapp. Hvad snakker du omkring det? Vi har en arbejdsserver også. Fordi at det er der, de fleste af vores medlemmer er, det er der, de fleste af vores frivillige er. Så det var bare sådan, så laver vi bare en arbejdsserver, hvor vi hænger ud forskellige kanaler, forskellige udvalg. På den måde, så er der også et lidt mere uformelt sted, hvor folk kan snakke sammen og spørge med hinanden. Jeg skulle også sige til dem, der måske er ligesom til jer. Discord, det er sådan et chat-taleprogram. Man kan sammenligne det lidt som, hvis man kan genkende enten Skype eller Messenger. Ja, jeg skal sige, det mindede mig om MSN. Altså sådan gamle til dem af os, der er så gamle. Ja, til dem af os, der er så gamle. Arthur. Men, det er sådan... Det har lidt en retro-vibe på en moderne måde. Ja, altså sådan, det har men det er nemlig sådan et sted, hvor man kan chatte og skrive sammen gratis på telefon eller computer. Og der er der så et par af vores frivillige, der relativt tidligt i foreningens historie valgte at sætte sig ned og lave en server. Det var Andreas, som sidder i vores hovedbestyrelse nu også, der kom og spurgte, om han måtte prøve det. Og jeg var bare sådan, du må gerne prøve. Igen, jeg har altid haft attituden af. Du må gerne prøve. Se, hvordan det går. Så han fik det lavet, og så voksede den bare ekstremt hårdt. Og det er virkelig, altså jeg har jo været ude og repræsentere, hvor der er forældre, der kommer op til mig og siger sådan, hey, prøv at tusind tak for det, hvornår har I gameaften igen, fordi det er lidt det eneste tidspunkt, at mit barn faktisk har... Ja, det er sådan, skriv til os, vi skal have en frivillig. Jeg arbejder på det. Okay, der kom MSR eller film, så kalder det der. Men det er, altså, hvor der er flere, der sådan har spurgt, hey, hvad er det, kan du lige forklare det, fordi der er bare nogen af os, der ikke særlig techie, og det fede det er jo, at der sidder sådan nogle gamle hoveder som Victor, som faktisk overvåger det, så det vil sige, at vi er meget, meget strenge på, hvordan det fællesskab skal være, for vi er meget bevidste omkring, at det ikke er alle steder, at autister kan finde et fællesskab, så vi er måske lidt overbeskyttende omkring vores fællesskaber. Vi har i hvert fald sådan en 3-4 siders regeldokument, nemlig fordi, igen, det er et fællesskab for autister, det er et sted, hvor autister skal have lov til at kunne være autister, så hvis der er nogen, der opfører sig på en måde, der ligesom ikke er forenelig med foreningens værdier, så hører de heller ikke det der. Ja. Klare regler og rammer. Ja. Meget. Meget tydelige og så meget udpenslet af vores regler og det er jo så generelt. Især også, fordi det er så stort et aldersspænd, vi har på Discord. Ikke? Altså vi har jo folk, der er helt omkring 13-14 år, og så nogle helt op i sådan midt-30'erne. Ikke? Så der er også, altså vi bliver bare nødt til at have nogle meget klare regler omkring, hvordan interagerer vi hinanden, hvordan snakker vi sammen, fordi selvfølgelig nogle af de emner, som dem, der sidder i midt-30'erne, gerne vil sidde og snakke, er måske ikke lige så passende at sidde og snakke med en 13-årig om, og sådan noget. Så det er jo også derfor, vi er frivillige, der sidder og holder styr på den Discord-serveren, og ligesom sikrer os okay. Og vi har nogle meget, meget strenge regler i forhold til, fordi vi godt ved, at vi har det spændt, hvor vi lige rammer den der, altså med, at vi også med arrangementer og nogle andre fællesskabsting, vi er meget, meget bevidste omkring, at vi jo nemlig har både under og over 18-årige. Så den har vi jo altid i tanke. Og det er jo der, hvor... Ja, og det er vores ansvar, når det er vores fællesskab jo, ikke? Altså, så det er også, der har ansvar for. Og det er jo også, der, vi er også bevidste omkring, at udviklingen for autister i forhold til, at en, der er i midt-20'erne, kan udviklingsmæssigt og relationsmæssigt faktisk fungere bedre med nogen, der er i slut-teenageårene. Men der gælder stadigvæk helt almindelige regler i forhold til, om det er en, der er myndig eller ej. Sådan noget. Der er vi stadigvæk meget, meget strenge med det. Men vi anerkender den udvikling, det kan være, og hvor det er også en af grunden til, at vi har så høj en aldersgrænse, er, fordi det er blevet bevist i så mange forskningsting, at vi har en anden udvikling, så derfor så er det stadig et ungdomsliv, men også fordi der er så mange, der får en sen diagnose, som skal have lov til at
ligesom have sin nummer 2 teenageår, hvor man gennemgår alting igen, og du er stadigvæk bare... Jeg tror, den bedste reference, jeg har hørt, det er, at du ligesom resetter, når du fylder 18. Altså, så er du 1 år, når du fylder 19. Du er en 1-årig voksen. Du er en 2-årig voksen. Så hvis man kigger på det på den måde, så er Victor og jeg jo bare 6-årige. Altså, vi har jo ikke været voksne i så mange år igen. Altså, 10 år. Ja, igen. Math, that's me. Det kan han til at finde, når han er fra. Men ja, så du er 27 nu, og du blev diagnosticeret for 3 år siden. Det vil jo så også sige, i en almen ungdomsorganisation, hvor du blev smidt ud med 25 eller 30 år. Præcis. Rimelig hårdt. Og det er der, hvor jeg står og mangler noget, der kan gribe mig, og nogen, der kan forstå. Fordi for mig var det jo også, at jeg skulle gennemleve alle mine teenageår igen, så jeg havde jo behov for et fællesskab af en ungdom-ting, fordi jeg ville ikke kunne have relateret til nogen, der sidder i 40'erne, og måske har vidst det i rigtig mange år. Fordi det var noget helt andet. Jeg havde behov for at kunne relatere til nogen, der er præcis den alder, som jeg er. Så det er, og jeg føler mig stadig ung. Altså selvom der er nogen, der kalder mig gammel hoved, så jeg er stadig ung. Og der er vi også nødt til at anerkende, at vores samfund har også rykket sig i, også med gennemsnitsalder, hvor man får børn, alle de ting med, at jamen, vi mener, at vores aldersgrænse passer i forhold til ungdom. At det skal simpelthen kunne rumme altså alle på den måde, i forhold til, hvor lang tid ens ungdom var, og ens udvikling. Det synes jeg i hvert fald er en meget, meget vigtig ting i det, i forhold til fællesskabet. Det er sjovt, at I siger det der med, at man starter på et andet tidspunkt end andre. Jeg kommer til at tænke på, at jeg kalder mig selv og min egen ADHD, for at jeg har nu har jeg haft ADHD i lidt over et år, så jeg kalder mig en level 1 ADHD wizard. For D&D. Ja, præcis. Og så bliver man ved med at levele derfra. Ja. Men det er jo det, altså, og det er også det, vi kan se, at vi er også nødt til at lave nogle fællesskaber, både for dem, der fik diagnosen, at de var teenager, fordi det der med at kan få lov til at være teenager bevidst omkring sin diagnose, skaber en anden opfattelse af sig selv, og en anden versus os, der har fået diagnosen i 20'erne, og så skulle genleve nogle ting. Så det er jo også det, at vi er meget, meget klar over, at vores fællesskaber skal kunne rumme en hel masse forskellige ting. Og nogle meget, ja, fordi vi har jo, det er jo ikke unormalt hos os, at vi har for eksempel en 16-årig og en 26-årig, der begge to er blevet diagnosticeret inden for det første år. Og selvom sådan rent aldersmæssigt og livsstadiemæssigt, kan det godt være, at de er hver sit sted. Det ændrer bare stadig ikke på i deres rejse i at lære at forstå sig selv, og hele den der emotionelle sådan udvikling, der kommer med det. Der er de jo nogenlunde samme sted oftest. Eller så kan det godt være, at den 26-årige så udvikler sig lidt hurtigere, men det er stadig, der er rigtig mange ting at kunne spejle sig i, og det er mindst lige så ofte, der, altså vi har for eksempel på vores Discord har nogle 17-18-årige, der siger et eller andet, hvor jeg sådan, den havde jeg ikke lige tænkt over. Ja, altså det er jo også anerkendelsen, at vi kan lære utrolig meget af hinanden, og jeg sad lige da du sagde det der med, at et eller andet sted, igen, jeg sidder tit og har sådan en, hvorfor er det, vi altid snakker om autistiske børn, når vi alle sammen er blevet voksne? Altså vi er jo alle sammen unge voksne mennesker, unge voksne, hvor at jeg kan godt forestille mig, hvis jeg sad som teenager og har set en, der var 10 år ældre end mig, faktisk thrive og kunne arbejde i en forening, lave nogle forskellige ting. Så et eller andet sted, så er jeg rigtig glad for, at der kan sidde nogle teenager, nogle meget unge mennesker, og se på nogle artister, der er i slut-20'erne, lige starten af 30'erne, og faktisk se sådan, okay, det kan godt lade sig gøre. Okay, jeg kan faktisk blive voksen. Det der med at give nogle roller, og at altså nogle af vores frivillige er jo også begyndt at være tæt på de 30, så det er jo, hvis de kan være rollemodeller for de yngre med os at vise, det kan godt lade sig gøre, og det er jo også det, vi hører, når vi er ude til foredrag, og nogle andre med, wow, hvor er det fedt at se, at en autist også kan være på den måde, fordi vi finder jo også lige stille os selv og udvikler os, så det der med at kunne vise, og kunne på en eller anden måde være et håb for, at okay, jeg kan godt få en uddannelse, jeg kan godt de ting, og det synes jeg, det faktisk er nødvendigt at kan vise til teenagers, sådan så det er, de ikke bare fordi systemet måske siger til dem, du kommer aldrig til at tage en uddannelse, så er det ikke rigtigt. Det behøver ikke være rigtigt. Men det er også helt okay, hvis det er, at du ikke kan. Men mere, at hvis man sidder, og man føler, at det er forkert, det systemet siger til en, altså er der nogen, der kan vise dig. Men samtidig så kan der også sidde nogen, som måske hvor det bedste for dem har været, at de kommer på et bosted og andet, som så også kan være et forbillede for, at du kan stadigvæk få et godt og et værdigt liv. Hvis det er, faktisk så kan det være det allerbedste for dig, der faktisk giver dig et værdigt liv, er, at du får den hjælp. Så de der roller frem og tilbage, jeg ved, altså vi har nogen, som også sidder lige der omkring de 30, som nemlig bor på bosted. Det er jo en fantastisk repræsentation for, hvordan ens liv kan se ud, og der er vi bare nødt til at være forskellige og være, og det er også derfor, jeg spurgte, om I vil være med for at, nemlig at vise, jamen, at det kan godt lade sig gøre at have et værdigt liv som ung, voksen autist. Ja, vi er forskellige, og man er forskellige, ikke? Fuldstændig. At når du har mødt en
autist. Og det er eller den en med klassiske, det er den ADHD. klassiske, du skal til at nytte den der. Ja. Så har man mødt én person. Ja, og det er jo det. Det er også det med vores sådan, forening, at det viser 1000 forskellige måder at være autist på. Ja. Altså, der er jo nogen, der er lidt mere, hvad vi kalder textbook definitions, hvor jeg er typisk, når det er. Men når du siger textbook definition, hvad betyder det så? At jeg går rundt med mine høretelefoner, at jeg har svært ved sociale sammenhæng, at mit sprog kan være lidt anderledes. Super kreds omkring mad og berøring og sanser. Ja, jeg tror meget, hvis man skal sætte det op, du opfylder rigtig mange af de formelle diagnosekrav. Ja, altså det er meget hvis en neotypisk skulle kigge, så vil de have nemmere ved at spotte Angelina som autist, fordi Angelina jo er meget mere unmasket og faktisk kan gå rundt i offentligheden med solsikkesnor på sådan noget, hvilket er fucking fedt, at du kan det, og du ligesom er nået dertil, for det er bare ikke alle, der kan det. Det er sådan, jeg prædiker tit om, hvor vigtigt det er, så er det også lidt vigtigt, at jeg går ud og viser, at det kan man godt. Og det er jo der, hvor den sammensætning med, at det, som Angelina laver, at man godt kan være en autist, der har behov for høreværn, der har behov for solsikkesnor, men samtidig sidde og være kasserer i en forening og sidde med helt meget ansvar, fordi Angelina er mega dygtig til sit arbejde. Jeg skal bare have min McDonald's også, jo. Ja, den skide McDonald's fries. Men sammensætningen af, at... Comfort food. Oh my god, ja. Det er en helt... Du skal slet ikke starte. Don't even get her started. Udfordringen i at prøve at finde mad til 20 autister. Nej. Vi gemmer på det. Vi må have et pomfrit afsnit. Nej, men det mere, jeg tror, at der er rigtig mange neotypiske, som vil kunne spotte, så Angelina er meget textbook i forhold til mange af de ableist fordomme, som folk kan have. Hvor der, og det er jo det, fordomme kommer jo af en grund, hvor jeg tror, at for nogen, der opfylder Angelina de fordomme, hvor for mig gør det overhovedet ikke, for mig er det bare, jamen, det er bare Angelina. Det er bare Angelina, som er mega, mega afslappet i, og faktisk kan akkommodere sig selv. Det er sådan, jeg ser på det i hvert fald. Jeg tror også, at det hjælper, at jeg sådan stadig, fordi jeg har svingende abilitet, så jeg kan godt snakke, også hvad det vil sige, og sådan være nonverbale perioder og sådan noget, og de fordomme, der ligesom og tanker, der går i ens hoved, når man er nonverbal. Og at jeg kan sige, ja, jeg er den her textbook definition, når I ser på en autist, men jeg er undtagelsen frem for reglen. Der er ikke særlig mange, der opfylder textbook definition, som jeg gør. Så det hjælper også at være sådan, her er, hvad I tror, det er. En autist kan, på grund af alle de her tegn, jeg er her for at vise, det behøver ikke være sådan, og alle de her tegn, jeg associerer med, det betyder ikke at betyde, at man er autist nødvendigvis, eller man skal opfylde alle de her krav, som det er, bare for at kunne være autist. Ja, og det er der, hvor og det er jo en del af min sådan, rejse med at finde ud af, at noget af det, jeg er ravende feminist, og meget sådan, så jeg har dykket rigtig meget ned i forståelsen, og hele sådan samfundsforståelse af det, at jeg faldt over en, der beskrev det, at især det at få en autisme-diagnose, det er egentlig en vurdering af til, hvor meget besvær er du for neotypiske. Og den ramte så hårdt. Fordi som en, der ifølge bøgerne vil blive kaldt for high masking, high function, alt det der, hvor jeg har læst sådan et, jeg er ikke high function. Jeg kan snyde folk til at tro, at jeg er high function, fordi så ved jeg, så bliver jeg behandlet bedre. Det er fordi, du det godt, jo. Altså i min bog, high functioning, for mig betyder, at din autisme er ikke så besværlig, at jeg skal gøre noget ved det. Som regel. Du gemmer det væk, så jeg ikke skal håndtere det. Du er til mindre besvær for samfundet, hvor jeg har læst noget, bare fordi, at jeg ikke udad til andre gør mig selv til et gåsetegn problem, fordi det er ikke et problem, så betyder det ikke, at jeg ikke har ret til hjælp, og jeg ikke er værdig til hjælp, bare fordi, at jeg vælger at køre rigtig meget i det indad. Og det er jo også der, hvor at systemet har haft rigtig svært ved at genkende, for jeg har også en ADHD-diagnose, men den fik jeg efter min autisme. Fordi der er jo rigtig mange ting, hvor at sådan noget som min autisme gør, at jeg er ekstremt detaljeorienteret. Virkelig meget af det. Men ADHD'en gør så også, at de der kæmpe store billeder, virkelig sådan, så de bliver jo blandet. Så der har været utrolig svært at finde i det. Men ja, det er bare så kompliceret. Der er også meget, meget stor overlap mellem ADHD og autisme, og jeg tror, der er et større overlap, end tallene viser lige pt. Sådan, mængden af vores medlemmer, som har kommet med en autisme-diagnose, som så har 3-4 år senere fået en ADHD-diagnose også. Og det er det her med, at folk snakker om, at vi overdiagnostiserer, at de tit også glemmer, at dem, der får en ADHD-diagnose eller en autisme-diagnose, de har som regel haft den anden af dem først. At det er ikke en masse nye mennesker som regel, det er familierne til folk, der har fået en diagnose, det er folk, der allerede har en anden diagnose, det er ikke fordi, at
der er sket den her eksplosion og det eller er noget. svært at få altså sådan, det er altså både ressourcemæssigt og sådan noget, det er ikke noget, man bare får. Så det er jo... det- Så Så skal du i hvert fald være sådan ekstremt enten problematisk eller til besvær for systemet. Ja. For at det sådan, hvis du kommer og er sådan relativt velfungerende, sådan, hey, jeg er aktivt i uddannelse, og især hvis du er fyldt 18, så er det virkelig, virkelig svært at få en diagnose. Ja, Altså, så nogen venter virkelig. jo år bare på at kunne komme til en psykiater for overhovedet bare... Der er sådan 3 års ventetid på ADHD. Ja, og det er lige jo præcis, også, ikke? altså, den ventetid gør jo også, at man kan jo godt sidde, ligesom, altså som du, Angelina, hvor du vidste godt, du var autist inden, alt det der med, at så vi går meget stærkt ind for, at vi anerkender os selv diagnose på den måde, at jamen, hvis det tager 3 år, så du kan jo godt sidde, men at hvis du relaterer rigtig meget til autister, hvis du får det bedre af at akkommodere dig selv på baggrund af gode råd, der kommer til autister, jamen, så selvfølgelig skal du være med i fællesskabet. Det er jo også derfor, at vores fællesskab, det kan godt være, at vi hedder Autisme Ungdom, men der er ikke noget sådan officielt krav, undtagen til hovedbestyrelsen. Der har vi et officielt krav om, at mindst halvdelen skal være autister. Ja, men ellers så har vi jo ikke noget krav om, at du skal være autist for at være en del af vores fællesskab. Det er også- Nemlig fordi, at sådan, du må godt komme herind, hvis du har ADHD, men du stadig føler, at du sådan kan bedre spejle dig i vores fællesskab. Eller så fedt, jeg er glad for at have dig. Og det er jo også det med, at der kan jo sidde nogen, som ikke mener, at deres diagnose er rigtigt. Der er også mange piger, der bliver fejldiagnosticeret med borderline eller personlighedsforstyrrelser, som sidder sådan, at jamen, jeg er ikke enig med det, jeg føler mig egentlig mere tilpas over i en autisme, hvor at, jamen, hvis det er det, du har det bedst med, så er det det, vi anerkender, og så er det det, vi kører med. Ja, hvis det er det fællesskab, du føler dig mest hjemme i, altså så what do we care? Ja, altså, præcis. Så længe vi alle sammen spiller efter de samme regler, vi alle sammen er glade for at være i hinandens fællesskab, altså, så er det ligeglad med, om du har det ene eller andet eller tredje. Ja. Det var også, jeg fik evasiv personlighedsforstyrrelse først, og til dem, der ikke ved, hvad det er, så det er ængstelig personlighedsforstyrrelse. Sådan, summed up, det er angst, der er så gennemgribende, at det bliver sådan helt påvirker dit personlighed og sådan noget. Og det var det, de gav mig til at starte med. Så det viser også lidt det der med, at det er tit, de sådan, autisme er som regel ikke deres første valg, når de giver en diagnose. De er tit, især på Fyn, lidt modvillige. Men det er også derfor, at vi siger, at det er for alle med autisme tæt på livet. Ja. Fordi hvis din søster, eller din mor, eller din bedste ven har det, sandsynligheden for, at du også er neurospicy, som vi kalder det, den er ret stor. Hvis alle dine venner omkring dig har en eller anden ADHD, ordblindhed, autisme et eller andet, og du er den eneste, der ikke har det, så vil jeg tage altså, vi er meget, meget store flokdyr. Ja. Altså, det er jo den der, altså, vi er nødt til at trække en lille smule i tiden her. Yes. Så afslutningsvis blev jeg lige nysgerrig på, om jeg oplever, at der har været et større behov for hjælp, eller om det bare bliver anerkendt mere, så derfor kan man få mere hjælp, eller hvordan hænger det sammen? Altså oplever jeg, at der er et større behov altså i forhold til sådan det offentlige system? Eller? I forhold til det offentlige system, fordi vi snakker lidt om, hvordan systemets syn på autisme, eller jeres oplevelser med de syn, der kommer på jer. Altså vi hører jo meget, meget forskellige historier fra vores unge, og jeg tror, at det, der knuser lidt med hjerte, det er, hvor stor forskel der er i de forskellige regioner. Det er virkelig noget af det, der kan... Ikke engang bare regioner, i kommuner. Ja, kommuner. Fordi jeg synes ikke, det er fair, at der er familier, som er nødt til at flytte adresse og bruge virkelig, virkelig mange ressourcer på det, bare for, at deres barn kan blive anerkendt og faktisk få hjælp, de fortjener til et værdigt liv. Og det er så hårdt at høre nogle gange nogle af de historier, og det er frygteligt, at der er nogen, der kan sidde og sige, fordi det er jo sådan noget som Discord, men så deler de. Jeg kan få den her hjælp, og sådan, okay, men så eksisterer det ikke i den anden kommune. Så den er meget, meget hård, i hvert fald at være vidne til, synes jeg, den er rigtig hård. Jeg tror også, at oftest de træk, de kigger på, når de giver en autisme-diagnose, det træk, man enten viser, når man har det skidt, eller som er til gene for neurotypiske. Og jeg tror, vi er i en ungdomsgeneration med mere pres på, og hvad man ligesom skal kunne opnå, hvilket gør, at der er flere, der er presset, der måske vil have kommet igennem den der nåleøje, som jeg kalder det med, om du så fungerer, at der kigger virkelig på. Folk bliver mere stresset nu her, mere presset. Og det er jo ikke kun de unge, skulle jeg helt sige. Det er jo mindst så meget, deres forældre har færre ressourcer, har færre tid til at støtte dem. Ja. Så det er jo også forskellen på de autister, der kommer fra en ressourcestærk familie, til dem, der ikke gør, er jo enorm. Altså. Vi har lidt en joke. Vi har en i vores hovedbestyrelse, der bor på botilbud, og han joker lidt nogle gange, at jeg har et højere støttebehov, end han har.
Men jeg gør ikke, fordi han kommer fra en mor, som var virkelig god til at kæmpe og kunne det juridiske og sådan nogle ting. Mens jeg kommer fra det, man kalder en af de værste kommuner for sin autisme-diagnose i på Fyn. Kan det vinde? Jeg føler ikke, jeg er ikke bange for, hvad man kan google det, det er ikke en skjult, det er ikke skjult med hvor stor forskel der er på vilkårene. Jeg tror især min historie med den kommune er egregious, som man kalder det, den er nok en af de værste, der er. Så jeg tror, det handler også om, at man er blevet mere opmærksom på, hey, du kan klage til ankesynet. Der er, hvad er det, 80-85% omgørelsesprocent eller sådan noget. På mange af dem, ja. Og tit, når de ikke bliver omgjort, så har det været, at kommunen har så ikke sendt alle papirer ind, eller har lige glemt en eller anden ting. Eller sådan noget. Og det er jo der, hvor fællesskabet i frustrationen kan jo, altså det er jo den der med sådan, altså man kan lidt rådte sig sammen og sådan, også fordi så har man nogen at være sammen omkring og være sur over det, fordi jeg ved da selv, min egen, altså nu har min kollega mødt min mor Doris med, at hun har altid lånt hendes ressourcer ud, fordi altså jeg er enebarn, så det, men jeg ved, at altså fordi min mor er meget ressourcestærk, og jeg vil ikke være det sted, jeg er i dag, hvis ikke det er, fordi jeg havde en mor, som ville have ressourcerne til, for eksempel at sætte mig til psykolog, da jeg var barn, og presse til i systemet. Men jeg ved, at hun låner også sine evner ud, så jeg ved, hvis der er nogen af mine nærmeste, der kommer og siger på, at der er et eller andet her, der går helt galt, så går hun Doris i den. Så det er jo også det med, hvordan ser din village ud? Hvad er folkene omkring dig? For det har en ekstremt stor påvirkning på, hvilke vilkår du kan komme til at leve dit liv under. Og det er jo derfor, støttebehovene er jo dybt forskellige, men også, at hvis vi kan give et fællesskab, hvor der måske er nogle unge, der kan få lov til faktisk bare at være dem selv, i stedet for, at de er problemet. Fordi hvis de sidder konstant i skolen, der bliver de set på som problembarn. Så kommer de over i kommunen, så det kommunen så kigger på deres familie, så siger de så, at det er hele jeres familie, der er problem. Det der med at konstant at blive peget ned på, hvis vi kan give et fællesskab til de her unge, hvor de kan få lov til at møde andre, de kan få lov til at spejle sig nogle andre, hvor man sådan at, okay, jeg er faktisk slet ikke forkert, fordi vi fortjener et værdigt liv, vi fortjener en værdig ungdom, vi fortjener en ungdom ligesom alle andre, og på vores egne vilkår, men det kan vi ikke, hvis det er, systemet bliver ved med at fortælle os, vi kan forkert det. Så jeg tror lige præcis den der med kommuner, hvordan sådan det offentlige system, at der har været et ekstremt stort skift med, at der er jo nogen, der mener, at vi overdiagnosticerer, hvor man sådan, nej, vi har altid været her. Vi har ændret kravene for, hvornår vi anerkender, at nogen er autist. Og det er jeg rigtig glad for. Både det, men så må vi også bare anerkende det sådan, men der er ikke så mange ældre autister. Nej, men har du set suicide-raten? Har du nogensinde mødt en bedstefar, som har et helt rum, hvor han samler på pinde, der skal være præcis 4 cm lange? Eller modeltog. Ja, for det er sådan vi har altid været her, vi har altid eksisteret. Vi har bare en helt anden måde, hvor samfundet er bygget på i dag, som ikke er... Du kan ikke få lov til at gå rundt i din egen hule og bare være autist, og bare sådan... totalt køre i dine rutiner. Ja, det er det, fordi før han ville de bare sige, han er bare lidt mærkelig. Eller? Ja, bare sådan, det kan man ikke hun skal bare have lov til at sidde med sit strikketøj, så det er okay. Sådan, det der med, at man... Ja, der skal være en forklaring på alt nærmest. Jeg tror også... Det skal klassificeres og... Ja, præcis. Jeg tror også især det her med, når folk snakker om overdiagnosticering, for mig personligt rammer mig en lille smule, fordi at en af de grunde, da jeg først skulle ind efter et 2-årigt forløb, hvor de havde undersøgt mig til højre og venstre, hvor der stod, hun har ADHD og autisme, og fik henvisning til psykiatrien for grund af det. Der var der op i debat i 2010, om vi overdiagnostiserede børn eller ej. Ja, så står vi her 15 år senere, vi har stadigvæk den diskussion. Og hvad det hedder, det gjorde så, at psykiatrien på det tidspunkt smed folk lidt hurtigt igennem. Og det gjorde også, at efter et kvarter, så konkluderede de, at jeg ikke var autist. Og at jeg spillede dumt, står der direkte i min sundhedsjournal, fordi jeg var så intelligent, men havde så svært ved det sociale. Så den eneste logiske forklaring, det må være, at jeg spillede dumt. Det er fucked up. Ja, og det er jo der, hvor at heldigvis så er der os, som var unge, eller som var børn i 0'erne og 10'erne, vi begynder at blive voksne, vi har nogle stemmer, og vi råber højt. Og det er jo det, hvor at, det synes jeg er sindssygt fedt, at nu er vi så gamle, hvor vi kan sige, det skal ikke ske for nogen andre. Udover det faktum, at hvis det er fordi, vi skal snakke overdiagnostisering, det er jo grunden til, at vi bliver nødt til at jage en diagnose, er jo fordi, vi kan ikke få nogen hjælp, hvis vi ikke får en diagnose. Det er også det, at systemet vil ikke give os hjælp, hvis ikke vi har et jeg kunne bare papir. gå op på kommunen og være sådan, hej, jeg har ikke nogen diagnoser, men jeg har svært ved det her, kan jeg få noget hjælp? Og de så bare gav mig den, okay, så vil jeg da heller ikke behøve at skulle slæve 4 år igennem psykiatrien. Altså. Afslutningsvis. Ja, jeg tænker, vil du ikke, det sidste spørgsmål, vi stiller, alt det her, det klipper bare lige ud lige nu her, det er sådan out of context. Vil du så ikke spørge omkring, hvad især sådan meget kort, hvad er
dit personlige mål for foreningen? Mm-hmm. Hvis det kunne være det afsluttende spørgsmål, som var sådan kort. Ja. Thank you. Som afsluttende spørgsmål, så tænker jeg, at vi lige snakker om, hvad jeres personlige mål med foreningen er. Hvad især? Skal jeg starte? Jeg var jo med til den stiftende generalforsamling, og jeg startede jo egentlig, fordi at jeg gerne ville være en del af et fællesskab, jeg ikke havde. På daværende tidspunkt, de eneste, jeg kendte med en diagnose, det var dem i min familie, som med andre. Og jeg vil bare så gerne kunne kreere et sted, hvor folk kan være sig selv. Hvor de kan tage en pause fra kommune, skole, alt det, som prøver at banke en ned, plejer jeg at sige. Det er alt det, der prøver at sige, at man er forkert på den, eller sådan noget, og bare kan være sig selv. Bare kunne hænge ud og bare have det sjovt, fordi det var der ikke, da jeg var ung og lige fik min. Der var et gruppeforløb på sådan 5 gange, og det var det. Der var et gruppeforløb på 5 gange, og det var det. Og så blev jeg egentlig kastet ud, og så skulle vi selv finde rundt. Så jeg vil gerne kreere et sted, hvor folk bare kan være der. Ja. Jeg kan bare være mig. Ja. Jeg tænker, hvis Victor lige svarer på den første, så kan jeg tage den til sidst. Jeg kan ikke bare være sådan, hvad Angelina sagde, det lød godt. Men altså, sådan, helt ærligt, jeg er meget enig, også fordi, som sagt, det tog mig mange år at sådan, acceptere min diagnose, men det havde jo nemlig også at gøre med, at jeg havde ikke noget fællesskab at spejle mig i. Jeg havde intet. Sådan, jeg havde ikke nogen rollemodeller at se op til. Jeg havde ikke nogen, der kom og fortalte mig, det er okay at være 30 år autist og stadig ikke have styr på tingene. Det er okay. Så det mangler jeg samtidig med, at jeg går rigtig meget op i, at Autisme Ungdom, især for vores frivillige, er et sted, hvor de kan få lov til at prøve deres egne grænser af. Fordi jeg har altså også manglet et sted, hvor jeg kunne få lov til at prøve grænser af, velvidende, at det er okay at fejle. Men det er ikke, altså, du må godt fejle, du må godt komme til at lave uheld, du må godt prøve grænser, og så sige, det kunne jeg ikke alligevel, det er okay. Og det er bare i forvejen svært for unge, men det er ekstra svært for autistiske unge. Så det er noget af det, jeg virkelig sådan brænder for, at sådan, det skal man have lov til at prøve sine egne grænser af. Ja. Og så også blive respekteret, når man siger, det var lige lidt for langt. Okay. Jamen fair. Det genkender vi alle sammen. Ja. Så, ja. Altså ja, jeg genkender selvfølgelig rigtig meget af det, som de andre siger, men for mig er det helt klart også, og det er jo derfor, jeg sidder med meget ansigt udad til, det er jo, at bevidstheden omkring, at der ikke længere, vi skal ikke længere snakke omkring de autistiske børn, vi skal snakke omkring de autistiske mennesker, fordi vi er altså ved at blive voksne, vi er ved at blive store, og vi har fulde personligheder, vi er hele mennesker, og der er ikke noget, vi mangler ikke noget, vi på ingen måde mangler nogle brikker. Og for mig er det især at kunne give nogle redskaber til, at unge selv kan blive hørt. Fordi der mangler nogle unge stemmer. Jeg vil sindssygt gerne kunne skabe nogle flere højlydte fællesskaber og vise, at når unge får lov til at tage en styring på deres liv, så kan der virkelig ske nogle magiske ting, men også at vi kan godt styre vores eget liv. Vi kan godt få det til at fungere, og nemlig at være de forbilleder, repræsentere det. For mig er det især også at kunne give et meget, meget højlydt hånd i vejret, og sådan så, at der er nogle neurotypiske voksne, der kan se og anerkende vores evner, fordi vi står jo også med en aldersgruppe, hvor at der er ikke lige så mange, så arbejdsmarkedet står og mangler. Så at kæmpe for, at der er både uddannelser og arbejdsmarkedet kan se vores unge som nogle gode ressourcer, fordi de er så hamrende dygtige, og de er så fantastiske mennesker at have med at gøre, og de er så empatiske, så dygtige. Men måden, vi har sat op på lige nu, det er ikke særlig velkomne over for det. Så det er virkelig en af de ting, hvor sådan, at den her forening ville kunne, hvis vi kan skubbe til for eksempel muligheder for uddannelse, eller hvordan virksomheder kigger på os, og virkelig fremhæve, hvor nemt det faktisk kan være at være autistvenlig som uddannelse og som arbejdsmiljø. Det er virkelig sådan en af de store, og det ved jeg godt, for nogen virker det sådan dybt sådan, det er meget flydende væk fra sådan det klassiske foreningsmæssige, men det er jo så der, hvor Victor sidder så fantastisk og har rigtig meget styr på på alt det internt til vores medlemmer, hvor jeg vil rigtig gerne sørge for, at alt udad til, hvordan de kigger på os. Fordi vi er ved at blive voksne, og vi er højlytte, og vi er frustrerede over, at vi ikke er blevet hørt som børn, og at der er ikke forældre, der skal tale på vegne af os. Det er os selv. Vi vil gerne have vores egne stemmer. Og det er de stemmer, jeg rigtig godt kunne tænke mig at fremhæve. Og det er især de unges. Så det er helt klart sådan en af de mål, at vi skal have lov til at larme lidt mere. Mega fedt.
Jamen, så vil jeg gerne sige tak til jer, til Angelina, Victor og Thea, for at komme med ind i studiet, og det har været mega, mega spændende. Jeg har kunne spejle mig i rigtig mange ting. Så det bliver spændende, om jeg skal have en autisme-diagnose på et tidspunkt. Du er velkommen. Du er velkommen. Tak, Vi anerkender, at du er klubben. velkommen sådan noget, så du er altid... Jeg skal nok forsøge at hive ham med til lidt... Nu bor Nikolaj og jeg jo sammen, nu jeg skal nok hive ham med til lidt forskellige ting.